Hej, mit navn er Søren, og det her det er part 4 i min dokumentation omkring psykiatrien. Lige nu der har det lidt bedre, og det er fordi, jeg ikke er blevet bedøvet af den her medicin, som de tvinger mig ned i halsen på mig, og de tvinger mig ned i halsen på mig uden opsættende virkning. Det betyder, at jeg har ikke noget valg. Jeg kan simpelthen ikke gøre noget ved det. Og der er ikke nogen, jeg kan tage fat i. Der er ikke en advokat. Der er ikke noget politi. Det er simpelthen det er uden for lov og ret. Og min situation lige nu, det er, at jeg er stadigvæk fanget. Jeg har ikke mulighed for at forlade afdelingen. De har heldigvis har de ophørt den her isolation, jeg sad i 10 dage. Og det var en isolation, nøjagtigt ligesom i et fængsel, isolation. Hvor jeg ikke måtte snakke med nogen, jeg havde ikke adgang til nogen, og jeg skulle være hernede. Og hvis jeg endelig ville noget, så kunne jeg trykke på et nødkald. Til med et nødkald, eller et nødkald, som de vælger at afmontere. Fordi jeg spurgte om kaffe for mange gange. Jeg er træt. Jeg er knækket i min psyke, og psykiatrien har knækket mig i den her psyke helt enormt. Jeg er dybt frustreret, og allermest grunden til, at jeg er frustreret, det er, fordi jeg den 28. August, der blev tilbudt en lejlighed, og jeg har været hjemløs i næsten, eller jeg har ikke været hjemløs lige så lang tid, men jeg har ventet på den her lejlighed i næsten 2,5 år. Og da jeg får lejligheden, jeg er lykkelig. Jeg føler, at håbet kommer tilbage. Jeg føler, at lysten til at gide og leve igen, det kommer tilbage. Fordi med en lejlighed, jamen det er basalt for alle mennesker. Ligeså meget det er basalt for mig, ligeså meget det er basalt for jer. Hvis du ikke har noget hjem, så er du et eller andet sted fanget i en skærsild, hvor du ikke kan komme videre. Og da jeg så får den her lejlighed, der bliver jeg dybt lykkelig, for jeg tænker, endelig kan jeg starte et nyt liv. Og det, der så sker, det er på grund af psykiatrien, og de ting, som psykiatrien fortæller om mig, så efter 13 dage, der mister jeg lejligheden. Og den præmisse, jeg mister lejligheden på for hjemløsheden, det er simpelthen, at de mener, at jeg ikke kan indgå i et helt normalt boligmiljø. Altså med andre ord, at jeg skulle være farlig, jeg skulle begynde at slås med folk eller et eller andet, hvilket er helt absurd i sig selv. Også set i lyset af mit traume, det er grov vold. Så det sidste, jeg nogensinde kunne finde på, det var vold. Men det blev sådan her. Så for da jeg blev indlagt, der var jeg på et herberg. Og på grund af psykiatrien, der mistede jeg det herberg. Så kom lykken tilbage den 28. Hvor jeg så får at vide, at jeg kan endelig få den her lejlighed, jeg har ventet på i 2,5 år. Og efter 13 dage, der fjerner Charlotte Bol Gule for hjemløsheden. Hun fjerner den mulighed fra mig. Og nu er jeg igen hjemløs. Og ikke nok med, at hun fjerner lejligheden, så tager hun mig ud af boliganvisningskøen, hvilket siger, at jeg kan starte helt forfra. Så nu kan jeg vente i 2,5 år mere i hjemløshed. I alt 5 år som hjemløs, før jeg får en lejlighed. Og den hjemløshed har resulteret i, at jeg 3 gange har forsøgt at tage mit liv. Og lige hvor mange gange jeg prøver at fortælle alvoren, og hvor vigtig den hjemløs, eller hvor vigtigt det er at tage mig ud af den hjemløshed, og give mig den her lejlighed, hvor vigtig den er for mit helbred. Og det vil det være for alle mennesker, inklusive dig, der sidder og ser. Prøv at forestille dig, at du ikke har noget hjem. Man kan jo ikke, altså job, karriere, alt bliver sat standby. Og nu kan jeg sidde igen og kigge på som en hjemløs. Og samtidig bliver jeg udsat for medicinsk tvang. En medicin, som... Og nu tager jeg bare lige her. De bivirkninger, jeg får af medicin. Konstant svimmelhed. Koncentrationsbesvær. Susen for ørerne. Man får erektionsbesvær. Man bliver meget aseksuel. Man bliver manglende sexlyst. Jeg ved godt, det er så relevant herinde, men stadigvæk... You get the drift, ikke? Det er vægtøvning, det vil sige, at jeg tager på i vægt. Du har smerter i både muskler og led. Jeg har en gang besvimet af medicinen, og der havde man afmonteret kaldet, så jeg lå bare på gangen og havde en blackout. Der kom ikke nogen at hjælpe mig. Jeg kom til mig selv igen. Udover det, så er der en enorm rastløshed i dine muskler, i dine ben, i din krop. Og det er sådan en rastløshed, så du hverken, jeg ved ikke, om der er nogen derude, der har prøvet det her, men det jeg beskriver, men du kan ikke sidde stille. Det hele tiden, det gør, dine ben er rastløse, dine arme er rastløse, og du kan ikke sidde stille, du kan ikke ligge stille, du kan ikke stå stille, og det er tortur. Det er tortur uden lige. Samtidig så kommer der også diarré, og jeg har svært ved at læse, jeg har svært ved at læse skrift, det vil sige undertekster på fjernsyn, og jeg er konstant træt, og jeg skal konstant sove. Så det, at jeg sidder her lige nu og rent faktisk kan fortælle det her, det er kun fordi, jeg ikke har fået medicin endnu.
Lige snart jeg får medicinen, det er også derfor, I ikke har hørt fra mig. Lige så snart jeg får medicinen, jamen så er jeg bare bedøvet. Og der er ingen, der tager hensyn til de her enorme bivirkninger. Det, der yderligere er i det, det er den måde, jeg er blevet behandlet på i psykiatrien. Der har jeg en tendens, jeg føler, at jeg skal besvime ofte. Jeg har en panik, jeg har en frygt, jeg har en indre uro. På grund af mit traume, så drømmer jeg min egen død. Det vil sige, at jeg får flashbacks af min egen død. Jeg føler mig fanget i frustration og panik. Jeg kan ikke slippe ud. Og jeg er efterhånden blevet bange for at sige noget. For lige meget hvad jeg siger, så bliver det bare vendt imod mig. Det er lige meget hvad jeg gør. Så det er sådan en følelse af at blive stemplet som heks. Og lige meget hvad, så er det heksens mund, der taler. Og jeg kan intet gøre ved det. Det jeg så yderligere også fandt ud af, det var, at på Rigshospitalets traumeklinik, der har de en liste over symptomer, hvis man har PTSD. For eksempel gentagne tanker omkring det, der er sket. En følelse af uvirkelighed og tomhed. Grådtendens, vrede, irritabilitet. Man skifter meget hurtigt humør, og man kan blive urimelig vred. Og så kan man ændre opførsel. Det er mange af de symptomer, der er for PTSD. Og det er også de symptomer, der bliver beskrevet på Rigshospitalets egen traumeklinik. Men det er også de samme symptomer, som Psykiatrisk Center Amager her siger, jeg er psykotisk for. Det vil sige, de symptomer, som Rigshospitalets traumeklinik fortæller, er traume, PTSD-symptomer, er herinde symptomer, de vurderer mig psykotisk for. Så jeg ved ikke, om I kan se, hvor meget jeg er fanget. Så længe de mener, jeg er psykotisk, så får jeg ikke lov til at slippe ud. Og jeg har mere eller mindre næsten sammenlagt siddet i forvaring i næsten et år. Og jeg har ingenting gjort. Jeg har ikke nogen kriminel. Jeg har ikke nogen voldsdom. Der er ikke noget, jeg har ikke gjort noget. Og så er der en del af den her sag, i forbindelse med den første del af det, som er endt i procesbevillingsnævnet i Højesteret. Og det, der er i det, det er, lige meget om jeg vinder eller ej, så kommer det til at have en afgørende betydning for psykiatrien. For hvis jeg vinder, så hvis du er frivillig indlagt, så kan du aldrig nogensinde mere blive tvangstilbageholdt eller tvangstilbageført. Men hvis jeg taber, så betyder det, at alle, der henvender sig i fremtiden til psykiatrien, skal gøre sig klar på, at de kan blive udsat for det, jeg bliver udsat for. Og det, alle andre bliver udsat for. De skal gøre sig klar på, at de kan blive fanget i et halvt år eller et helt år. Blot ved at henvende sig. Og det kommer til at gøre, at der er mange, der ikke tør henvende sig til psykiatrien i fremtiden. Så lige meget, hvordan sagen ender, så kommer det til at have en afgørende betydning for psykiatrien. Helt generelt. Det her, det var egentlig bare en update. Som sagt, min psyke er knækket. Jeg er rådvild. Jeg er stadigvæk i dyb frustration over, at der ikke er nogen retssikkerhed. Og der er ikke nogen hjælp at hente. Jeg har til med sendt en klage til statsadvokaten. Statsadvokaten, det er den øverste myndighed. Og hvis du kigger på Justitsministeriets hjemmeside, så står der rent faktisk, at deres opgave, deres visioner, deres mål, det er at sikre en retfærdig behandling, hvad enten du er kriminel eller ej, og en fair rettergang. Jeg har ikke mødt noget fair behandling. Og jeg har så sandelig ikke fået nogen fair rettergang. Jeg har faktisk slet ikke fået nogen rettergang. Jeg sidder i forvaring, fængslet, og jeg har gjort det i næsten et år, uden rettergang, uden advokat, uden et forsvar. De første tre sider af min e-mail-indbakke har udelukkende Styrelsen for Patientsikkerhed, Styrelsen for Patientklager, journalister, advokater, alt muligt, jeg har prøvet i dyb frustration at skrive til. Og lige meget hjælper dig. Jeg er stadigvæk fanget. Jeg er stadigvæk fængslet. Og jeg er så sandelig ikke psykotisk. Jeg har PTSD, ja. Jeg har ADHD. Og har jeg brug for traumebehandling? Ja, det har jeg så sandelig efter den her tur. Jeg har brug for et traumaforløb. Men de vil ikke give mig det. Alligevel holder de mig fast. Uden begrundelse. Uden nogen bevis for, hvorfor de gør det. Uden nogen dokumentation for min såkaldte psykose. Og der er intet, jeg kan gøre ved det. Og nu spørger jeg en gang til Danmark. Hvem hjælper mig? Og hvis I vil, og til jer, der ikke har set det her endnu, som måske bare lige falder over den her video. Jamen,
der kan I gå ind og se. Bedre psykiatri starter med bedre patientsikkerhed. Part 1. Og så er der en part 2 og en part 3. Og det her det er part 4, som egentlig er bare en update. En sidste ting. Til alle jer, der rent faktisk har givet at se det her, jeg har lagt op. Tusind tak. Til alle jer, som rent faktisk lige nu prøver at kæmpe på mine vegne, for at få mig løsladt. Jeg er ked af det, men det er så tragikomisk det her. Som kæmper for at få mig løsladt. Tusind tak. Og til alle jer, der kommenterer, og til alle jer, der giver mig lov til at lægge op i diverse forumer. Tusind tak, fordi det er vanvittigt vigtigt det her. Det her det er en historie om en person, der i og for sig bare kom op på hospitalet, fordi han havde fået nogle sår på kroppen, og den første gang, fordi han var blevet døv på begge ører, som endte med at være i forvaring i psykiatrien et år. Og han er ikke psykotisk. Han har ikke gjort noget galt. Han er ikke kriminel. Han har ikke nogen voldsdom. Aldrig haft det. Han er tværtimod blevet udsat for grov vold og overgreb. Og nu bliver han udsat for overgreb og magtanvendelse af den psykiatri, der i bund og grund skulle hjælpe ham. Og han er kun blevet endnu mere traumatiseret. Og retraumatiseret. Og han har kun fået det endnu værre. Nu spørger jeg igen Danmark. For statsadvokaten. De kunne ikke hjælpe mig. Den øverste instans i Danmark kunne ikke hjælpe mig. Det fortæller lidt om, hvor vanvittigt det her system er med en psykiatrilov. Det er simpelthen uden for al lov og ret. Og de kan i bund og grund holde mig fanget lige så længe de har lyst til. Hvis de har lyst til at holde mig fanget et år mere, så kan de faktisk gøre det. Uden rettergang. Der er noget galt i Danmark, hvor der engang en, der sang, og det er der eddermame også her. Hvis et menneske, uden at have begået noget kriminelt, kan blive frivillig ufrivillig frihedsberøvet imod sin vilje, så er der noget galt. Og jeg bliver til med udsat for alle mulige alskens medicinske eksperimenter, og jeg bliver udsat for medicinsk tvang. En tvang, der bedøver mig så meget, jeg har lige læst bivirkningerne op, at det er en fair og human behandling af et andet menneske. Ærligt talt, at det er en fair og human behandling af et andet menneske. Jeg håber, I vil blive ved med at følge mig, fordi hvis I følger mig, så vil jeg blive ved med at lægge om. Fordi der er noget, der er nødt til at blive lavet om i den her psykiatri. Og jeg ved ikke, hvor langt vi er i retssagen. Den er røget til procesbevillingsnævnet. Og nu må vi se, om højesteret rent faktisk vil sige god for den, fordi han argumenterer faktisk en rigtig god sag, det gør han. Og der er ikke nogen retslige principper, der gælder, ud over hospitalets egen vurdering. Og det er faktisk det, der har gjort, at jeg har været fanget i et år. Hvem hjælper med, at Søren her, han kan blive løsladt? Ham, som er den her helt vanvittige psykose. Og I skal lige huske, psykose, det er et andet ord for sindssyg. Og jeg er godt nok ikke sindssyg, men jeg har godt nok fanget i et sindssygt system. Tak fordi I så med.